Her er en lille video om, hvad der foregår nede på Motomi Agri her for tiden, og vi håber rigtig meget, at du har lyst til at se med. Vi har været på udflugt, hvor vi har lært om en anden måde at lave landbrug på. Her ser I et klip af, at vi får indviet toiletbygningen. Der er også en masse morgenarbejde, hvor der skal vandes nogle marker og plantes, og også fodres en masse kyllinger. Morgenarbejdet det starter forholdsvis tidligt, men man kan mærke, at fællesskabet stadig er i top, og det gør det bare ekstra hyggeligt at være fælles om at hjælpes ad med at holde markerne. Vi har også ugenlige bibeltimer, og det er virkelig fedt. Eleverne de får masser af undervisning på skolen, og vi underviser dem i blandt andet engelsk og i informatika. 9, Derudover bruger vi også en del tid sammen med eleverne, både på at spille spil, men også på at dyrke noget sport.